Jo, men det er børn og voksne, som fra børnehaven Regnbuen har læst billedbogen Betty husker alt muligt, sammen med nogle studerende, nogle pædagogstuderende fra UC Syddanmark. Og det har jo så bagefter givet anledning til at lege videre, digte videre, fortælle videre på fortællingen, lege med sproget på alle mulige sjove og mystiske måder. Og det har været en god øvelse for voksne, både pædagoger og bibliotekarer og pædagogstuderende, at være gode til lige at fange det der, som børnene ser, kunne være fantastisk at fange som spor og bevæge sig ud af. Jamen altså, når man vælger bøger ud til literacy, så er det vigtigt, at bogen både har en interessant billede- og tekstside med flere lag, hvor der lægges op til dialoger og samtaler. Der er en forfatter, der hedder Peter Gotthardt. Han har skrevet de her Max og Mille bøger, og de er altså rigtig gode. Og så er der jo Ida Jessen, som vi også har arbejdet med i literacy sammenhæng, og de viser også at være fantastisk gode til at bruge til literacy. Men det her projekt, som vi kalder Biblioteket som Literacy Agent, der har vi etableret et samarbejde mellem biblioteket, pædagoguddannelsen hos UC Syddanmark, og så en række dagtilbud i Esbjerg Kommune. Og det er så her, vi på kryds og tværs mødes og bruger det, som vi hver så synes, vi selv kan bidrage med, og i den grad også få lært en hel masse af hinanden i forhold til at blande teori omkring tidlig literacy med den praksis, vi har gode muligheder for at gøre ude i, mellem børnene og sammen med børn ude i børnehaverne. Jamen det har været inspirerende, og det har været sjovt, og man skal tænke anderledes. Der kommer nogle nye input ind, som vi ikke lige havde set. Ved at der kommer studerende ud, så giver børnene nogle reaktioner, som de ikke vil give til os måske, fordi der er nogle andre spørgsmål, der bliver stillet, og de kender dem ikke, så det er nyt og spændende. Så det er rigtig fedt at få lov til at arbejde sammen med biblioteket på den her måde, og se hvem der sidder bag bøgerne, og mærke gejsten, at de også har et budskab, de vil ud med. Altså jeg vil sige, at det kræver utrolig lidt andet end det, vi allerede kan som bibliotekarer. Det handler om at være legesyg og være med til at prøve nogle nye ting af, og ikke være bange for, at vi skal gøre alt inden for reglernes grænser. Og det kan de fleste bibliotekarer allerede. Og så handler det om at gerne vil formidle de her billedbøger til de små børn på en helt ny måde, som vi får lov at hoppe og springe og danse. Og de fleste af os har allerede været i gang med det, fordi vi har arbejdet med dialogisk læsning og noget lignende, så det er helt simpelt og helt nødvendigt. Som fagperson, der giver det mig en relation til en anden faggruppe, og når bibliotekarer og pædagoger begynder at arbejde sammen, så får vi en større forståelse for hinanden, men det bliver også nemmere at hjælpe hinanden i vores egne projekter. Grib telefonen, hvis du er bibliotekar, ring til en børnehave, og så spørg om du ikke må komme ud og præsentere en billedbog på en anden måde, og finde ud af, hvordan man sammen med børnene kan genfortælle den her historie. Og det er de fleste pædagoger med på, og så er det bare at gå i gang. Altså, der er ikke rigtig nogen måde, man kan gøre det forkert. Og så slukker jeg det der lys om bag ved min seng, og så går jeg ind til min mor.